Jeg er begyndt at strikke. Bum. Fordi det der er med strikning er jo, det er dejlig afslappning. Man slår bare nogle masker op på en pind, og så strikker man frem og tilbage så godt man nu kan. Og der er kun 2 slags masker. Ikke? Der er retmasker og vrangmasker. Og det er ikke fordi den ene slags er rigtig, og den anden er forkert, selvom det godt kunne lyde sådan, men altså en retmaske kan være mindst lige så forkert, som en vrangmaske kan være rigtig. Det afhænger, som alt muligt andet i tilværelsen jo for øvrigt, altid er omstændighederne. Så det, der er med strikning, er, at det er enkelt og lige til. Det er 2 pinde og en snor. Og så længe strikpinden er lavet af noget FSC-certificeret træ fra noget bæredygtigt skovbrug, så kan man sådan set strikke løs med ren samvittighed. Når bare garnet selvfølgelig ikke er et eller andet mikroplastindholdende syntetisk produkt eller noget genmodificeret bomuldshalløj, som har krævet oversprøjtning med 36 forskellige slags sprøjtegift til skade for naturen og bomuldsbønderne nede på marken. Det kan man så selvfølgelig ikke rigtig vide noget om. Det står der ikke noget om på banderole på garnnøgle hen i butikken, så bare for at være på den sikre side, så er jeg begyndt kun at strikke med uldgarn. For det der er med uldgarn er jo, at det er et naturprodukt, som kommer fra nogle får, som vader rundt i symbiose med omgivelserne under åben himmel, og de æder noget græs og skider gødning ud i den anden ende, så der kan vokse noget nyt græs op i fuld balance. Så kan man sådan set strikke roligt videre med ren samvittighed, og bare garnet så selvfølgelig ikke er farvet med alverdens mærkværdige kemikalier under kritiske arbejdsforhold for nogle børnearbejder med ætsede fodsåler trampende rundt i store farvekar et eller andet usynligt sted ude i verden, og det kan man så selvfølgelig ikke rigtig vide noget om. Så bare for at være på den sikre side, så er jeg begyndt at farve mit uldgarn selv. For det, der er så dejligt med at farve sit eget garn af, og så kan man selv vælge at gå udenom alle de her farlige farvestoffer, for eksempel i stedet for at vælge at plantefarve sit garn med forskellige vækster, man har gået og fundet ude i naturen eller dyrket ude i sin have, for så kan man sådan set strikke farvestrålene videre med ren samvittighed, bare det garn, man så farver, ikke er kommet til verden under unødvendige energikrævende processer, er blevet fløjet rundt på kryds og tværs af kloden i jagten på de billigste produktionsforhold, og det kan man så selvfølgelig ikke rigtig vide noget om. Så bare for at være på den sikre side, så er jeg begyndt at spinde mit hjemmeplantefarvede uldgarn selv. For det, der er så dejligt med at spinde sit eget garn, er jo, at det er meget energibesparende. Man kan karte ulden ved håndkraft og spinde ulden ved fodkraft på en spinderok, og så kan man sådan set bare strikke løs, når bare den uld, man så gar og karter og spinder, ikke lige kommer fra for eksempel nogle merino-uld fra New Zealand, som er blevet skamferet uden bedøvelse for at slippe for en parasit i røven, eller dyr, som på anden måde er blevet udsat for den ene eller den anden slags mærkværdig dyrmishandling et eller andet sted ude i verden, og det kan man så selvfølgelig stadig ikke rigtig vide noget om, så bare for at være på den helt sikre side, så er jeg begyndt at indhegne et stykke af min græsplæne, så jeg kan have en flok forgående selv, for det der er så dejligt med at have sin egen får er jo, og så kan man gå og snakke med dem og kigge dem dybt i øjnene, mens man fodrer dem ordentligt og sikrer sig, at de har det godt, for så kan man faktisk så snart forne ellers have fodret vandet, klippet ulden af vasket, renset, sorteret, kartet, spundet, tvundet, farvet, viklet til nøgler, sætte sig ind og strikke sig et par dejlige varme farvestrålende uldsokker et par år senere. Og det er lidt det, der er med strikning, ikke? At det er så dejligt afslappende, ikke? Det er enkelt og lige til, det er 2 pinde og en snor, og der er ikke noget at bekymre sig om.